det samme. Ja, jeg skal så synge Who Needs a Heart i aften, og jeg havde min generalprøve i går, og jeg synes, det gik rigtig, rigtig godt. Så jeg er super glad, og jeg håber bare, at det kommer til at gå super godt i aften. Jeg kommer i hvert fald til at give alt, hvad jeg har, og jeg håber virkelig på, at I vil stemme på sang nummer 7. Det vil betyde hele verden for mig.